Mit navn er Sebastian Mernil, og jeg er professor i klimaforandringer og glaciologi, og jeg er ansat på SDU på Syddansk Universitet. Jeg er leder af det center, der hedder SDU Climate Cluster, som arbejder på tværs af videnskaber. Og derudover så har jeg været hovedforfatter i FN's klimapanel. Vi ser et klimasystem i forandring. Vi ser et klimasystem i hastig forandring. Vi ser en verden, der er blevet varmere og mere ekstrem, og med store regionale forskelligheder, hvorvidt man er et sted eller et andet sted på kloden. Men det, der er kendetegnet for vores klimasystem i forandring, det er, at det er påvirket af vores stigende udledninger af drivhusgas. Derfor så skal vi både reducere, vi skal fange og vi skal lære drivhusgas. Fordi hvis ikke, så ved vi godt, hvad der sker, jamen så vil vi om få årtier se en verden, der er endnu varmere, og derfor jo også endnu mere ekstrem. Vi ses på Kick-Off.